Det er en mærkelig ting, ensomhed. Fordi det er lige meget, om du er alene eller sammen med andre. Du kan stadig være ensom. I denne film følger vi forskeren Jens Abildskov gennem en helt normal arbejdsdag. Sæt dig tilbage og nyd Forsker indefra. Jeg arbejder på Institut for Kemiteknik, hvor jeg er her på Danmarks Tekniske Universitet. Og jeg arbejder med forskning, med undervisning og noget med administration. Og det handler som sagt om kemi, så det betyder, at der er mange abstrakte ting, man skal arbejde med, som man skal lære. Jamen det er fordi, man jo arbejder med noget, man ikke altid lige kan se på et meget mikroskopisk niveau. Det er så småt, så man ikke er i stand til at se, hvad der foregår. Så derfor så er man nødt til at have en god sans for abstraktion, når man skal arbejde med sådan nogle ting. Og det betyder, at man skal lære mange ting, og hele tiden udbygge sin viden og opdatere sin viden. Og det er sådan noget, der kræver en masse arbejde, hvor man faktisk er nødt til at sidde alene. En hverdag kunne bestå i, at jeg laver noget undervisning i morgentimerne. Så vil det nok bestå i, at jeg skal derefter arbejde videre på nogle projekter. Det kan være, at jeg skal gå til et møde eller to omkring nogle projekter. Og når så ellers vi når hen der sidst på eftermiddagen, hvor jeg synes, jeg har nået tilstrækkeligt, så kan jeg begynde at se hjem. Det kommer an på, hvad man mener med at arbejde sammen med nogen. Fordi jeg går til mange møder, hvor jeg skal snakke om forskellige projekter, andre mennesker arbejder på. Og selvfølgelig skal jeg også undervise andre, men det er ikke så tit, at jeg decideret arbejder sammen med nogen. Helt konkret om en bestemt ting. Normalt så er de opgaver, der skal laves, de er uddelegeret til forskellige mennesker. Så i de fleste projekter, der er der meget arbejde, hvor man på et eller andet tidspunkt kommer til at sidde med det alene. Man kommer i berøring med den ensomhed, fordi der er mange af de ting, arbejde omhandler, hvor man i sidste ende sidder meget alene med det. Det er klart, man kan godt med nogle af de opgaver, man sidder med meget alene, og hvor man sidder med dem over længere tid, der kan man godt opleve, at man ikke rigtig kan dele dem med andre, og at andre ikke rigtig er enige i det, og man er den eneste, der har med dem at gøre. Og der kan man godt en gang imellem opleve, at man står ret alene med en bunke af problemer, som det kan være svært at dele med andre. Ensomhed er jo en ting, som man bliver nødt til at lære at leve med i en eller anden udstrækning, fordi når man skal lære nogle ting, der er svære, så kommer man på et eller andet tidspunkt til at sidde med dem alene, og man kommer til at mestre den situation, hvor man kan sætte sig alene med noget og tage et ansvar for, at man flytter sig.